synes bare, der er nogen, som ikke blinker, når det er, at de skal ud på, du ved, overhale nogle andre. Ja, og så gør de det bare. Ja, det er mega irriterende, så ved man ikke. Det er mega irriterende. Der var også, en cyklist, som skulle dreje rundkørslen, men så rækker hun ikke armen ud. Det var bare rush. Ja, det er mega irriterende. Ej, det er mega farligt egentlig. Ja, jamen det er... Nej. Jeg tror, vi er på, og hej og god aften til dig derhjemme. Velkommen til Aftenkirke. Måske har du glemt mig. Det er i hvert fald lang tid siden, jeg har været her, men jeg er tilbage sammen med dig, og det har jeg glædet mig helt vildt meget til. Vi skal have en mega fed aften sammen, sammen med dig derhjemme, og jeg tror på, at det virkelig bliver godt og givende. I aften så er temaet at gøre noget sammen i et fællesskab, i et trosfællesskab. Så det skal vi starte ud med at snakke lidt om. Det skal vi. Og så sker der selvfølgelig en masse spændende ting, som der plejer. Jeg håber, du sidder godt til rette derhjemme og er klar på en spændende og interessant aften sammen med os. Ja. At gøre ting sammen. Ja. Jamen, du måske lige starte. Vi havde ikke lige set dig, så vi snakker lige, men det er godt, at du er med nu. Ja. Og det at gøre ting sammen, det er at gøre ting i et fællesskab, så det er rigtig godt at have dig med, fordi så kan vi gøre det her sammen og diskutere lidt om det. Men jo, altså, nogle gange kan det være sjovt at gøre ting alene, men jeg synes for det meste, det er bedst at gøre ting sammen. Mm. Altså, at opleve noget, det har mere værdi for mig, hvis man gør det sammen med andre end alene. Mm. Jeg tænker også, Gud han skabte først Adam, og så skabte han Eva efterfølgende, for han så, okay, det er ikke fedt for mennesket at være alene, de har brug for nogen at være sammen med. Det giver dem noget, det giver dem noget glæde, det giver dem noget liv at være sammen. Ja, det er rigtigt. Mm. Så man kan sige, helt fra starten, så er der allerede bestemt, at vi som mennesker skal være sociale. Mm. Og hvis man kigger i Bibelen, så er der jo også mange eksempler på fester og bryllupper og samlinger. Det er der. Ja. Og det virker til, at de godt kunne lide at være sammen. Ja, bestemt. Altså, ja, uanset kristen eller ej, så er mennesket et socialt væsen. Altså, vi har brug for at være sammen. Mm. Og man har også brug for faktisk videnskabeligt set at have kropskontakt med andre. Så vi har brug for et fællesskab. Mm. Så ja, det er jo vigtigt, at vi gør ting sammen, ellers så har vi ikke det her. Og det er også derfor, det er så fedt, at vi kan være sammen her, du og jeg, men også sammen med dig derhjemme hver fredag, at vi har den her tid, og at vi gør det her sammen, at vi dykker ned i Guds ord, og vi reflekterer sammen om de her forskellige emner. Det synes jeg i hvert fald er mega givende og mega sundt. Nå, lad os takke Gud, ja. At det er den næste sang hedder. Godt. Den hedder Nå, lad os takke Gud, og det er den sang, som vi skal starte aftenen ud med. Mm. Og så bagefter, så skal vi hen til Line Nielsen i Poesihjørnet. Love, talk, and give.
Hej. Man siger, at ingen er en ø. Og det gælder også i mit åndelige liv, hvor jeg nyder at komme i et fællesskab med andre troende. Efter at have tænkt lidt over det, har jeg skrevet et digt, der hedder Vision for Kirke. Og det vil jeg gerne dele med dig. Og det begynder simpelthen der, hvor Gud skabte os og det, han har skabt os til at være. Vision for kirke. Det begyndte i en have, hvor Gud så, at det ikke var godt for mennesket at være alene. Er du alene? Har du det godt? Mærker du, at Gud ser dig? Har du en have? Er kirke som en have? Et sted, hvor jeg mærker, at Gud ser mig. Et sted, hvor jeg har det godt. Et sted, hvor jeg ikke er alene. Ja, kirke, det er jo os sammen. Sammen kan vi gøre livet godt. Sammen kan vi se Gud og hinanden. Sammen kan vi fylde haven med blomster. Jeg har brug for en have med blomster. Jeg har brug for at blive set. Jeg har brug for, at livet er godt. Derfor har jeg brug for fællesskabet med dig. Kirke er fællesskab. Kirke er hænder til godt. Kirke er at blive set. Kirke er at blomstre. Vision for en have. Kirke. Vision om at se og blive set. Kirke. Vision om godt. Kirke. Vision om fællesskab. Kirke. Må Gud velsigne det fællesskab, som du måske er en del af, eller kan blive en del af. Tusind tak, Line. Hvor var det dejligt. Jeg sidder lige og får en tanke. Okay. Og jeg tænker, at du derhjemme måske er gift, eller har en kæreste. Måske har du nogle venner, nogle børn. Jeg tænker, på en eller anden måde har du nok nogle relationer. Og jeg tænker, at det er måske sådan lidt en nær måde, man lige kan relatere til, hvorfor er det vigtigt at gøre ting sammen. For jeg tænker nemlig, at hvis du har en mand eller kone eller kæreste eller ven, hvis ikke du plejer den her relation, hvis ikke du tager ud og spiser, eller tager ud og spiller golf, eller spiller et brætspil, eller hvad ved jeg, gør noget sammen. Hvad sker der så med relationen? Så tænker jeg måske, at den stille og roligt dør ud, eller den er i hvert fald ikke så spændende. Derfor er det også vigtigt, at vi gør ting sammen. For ligesom at holde tingene ved lige, holde fællesskabet ved lige, holde... Ja, klart. Og for lige at bære din tanke videre, så kom jeg lige i tanke om, Jesus nævner det faktisk også. For nu er vi jo i et kristent fællesskab, og han siger, der hvor to, tre eller flere er samlet, der vil Helligånden også være. Mm. Og samlet om ordet, om Jesus. Og det er jo ikke bare for sjov, han siger det. Altså, der er jo en grund til, han siger det, at når man er samlet, når man er i et fællesskab omkring den her tro, så vil Helligånden velsigne os. Der er noget power, der er noget styrke i at være flere og stå sammen. Bestemt. Mm. Så ja, jeg synes bare, det er sådan endnu en slags confirmation seal, der kommer oveni, at det er bedre for os at være sammen om den her tro og ikke stå alene, men ligesom at gå i flok. Der er mega mange spændende tanker og refleksioner over det her emne, og jeg håber, at du derhjemme bare vil tage imod og måske også tage det til dig og reflektere videre over det. Men jeg tror, at vi er nået til, at vi skal have endnu en sang. Ja. Og så efterfølgende, så er der en god andagt. Så sæt dig godt til rette og lyt godt efter. Let's sing this song together, side by side. Join hands together. Living by His grace.
brothers and sisters, I'll be there. Brothers and sisters, I'll be there. Meet me in heaven, we'll join hands together. Meet me by the Savior's side. I'll meet you in heaven, we'll sing songs together. Brothers and sisters, I'll be Jeg kan huske en gang for et godt stykke tid siden, hvor jeg satte i en kirke her på Sjælland, og vi satte og sang til gudstjenesten. Og det, vi var ikke så mange i kirken, men jeg tænkte, det lyder da lidt sådan skringert egentlig. Men så var det pludselig, som det kom over mig, at hele himlen, engler, universet, pludselig sang sammen med os her, og var sammen med os på denne gudstjeneste. Det var jo selvfølgelig en slags ting i mit hoved, men det gav mig noget helt specielt, det der med, at man kunne være en del af en større sammenhæng. Og nu har vi jo dette tema i aften med fællesskab. Dette med at være sammen med andre mennesker. Det, at vi er skabt til at være sammen med andre. Og jeg tænkte på, når jeg sidder der og synger med 10 mennesker, 15 mennesker, og når jeg tænker på, at måske hele himlens kor synger med sammen, så giver det en ekstra dimension. Nogle gange så kan det være godt at have en stor samling. Og jeg tænker også på, hvad der står i Åbenbaringens bog. Der står, jeg hørte en lyd fra himlen, som lyden af vældig vand, som lyden af voldsom torden, og den lyd, jeg hørte, lød som harpespillere, der slår deres harper, og de synger en ny sang foran tronen. Så det der med, at man skal være vældig mange, det er også noget, som har sin plads. Men alligevel så er det ikke altid, at vi kan lide at være alt for mange, fordi vi mister os selv lidt. Vi taber lidt af den fokus rundt os, med de få mennesker, som omgiver os. Vi har ikke så mange megakirker i Danmark. Du er et megachurch. Det er jo et begreb, hvor du måske har 3.000 mennesker, der samles til kirken. Jeg ved ikke, hvor mange du er der, hvor du er, hvis du går i en kirke. 10, 15, 20, 25, 50, jeg ved ikke. Men i hvert fald så er det ikke voldsomt mange ofte her i Danmark. Men Jesus har sagt, eller Gud har sagt til os, at det at være sammen med andre mennesker, det er godt. Helt fra skabelsen i 1. Mosebog, så står det, at Gud Herren sagde, det er ikke godt, at mennesket er alene. Derfor skabte han en anden person. Så det der med at være alene, det mærker du også måske, de gangene, hvor du sidder alene, at det er svært. Det kan være svært, fordi du sidder med dine egne tanker, og man bygger luftslot i sine tanker, som nogle gange er en stor bekymring. Så det med at have samvær med andre mennesker, det er jo noget, som man ser gennem hele Bibelen. Jesus var ofte til fest. Har du tænkt på det? Han var meget til fest. Der var bryllupper, og der var sammenkomster, og de spiste og drak, og de hyggede sig. Det var virkelig noget, som Jesus eftersøgte
Hvorfor? Fordi han var sammen med andre mennesker. Og det synes Jesus var meget vigtigt. Det der med, at vi er sammen med andre på internet, det er jo noget, som gør, at vi er sammen med andre, med andre millioner af mennesker. Ah, hvordan kan du være sammen med andre på internet, siger du? Jamen, du surfer på internet, du er med i Facebook-grupper, du lytter til prædikene, du ser på webkirke. Der er rigtig mange ting, hvor vi på en eller anden måde er sammen med andre, som også kigger med på tingene. Men det er ikke det samme som det der med at mødes fysisk. Det med at være sammen med et andet menneske, mærke deres vibration, mærke den ånd, som kommer fra et andet menneske, mærke den varme, du mærker den energi, som et andet menneske kan give. Og du ved jo godt selv, at nogle mennesker, de trækker dig ned. Andre mennesker, de bygger dig op. Hvis du er på internet, så er du tilskuer. Og når du sidder her og kigger på webkirke, så er du også tilskuer. Men når du er fysisk sammen med andre mennesker, så kan du ikke skjule dig. Så engagerer dig det på en anden måde, og du bliver udfordret på en helt anden måde, når du er sammen med andre mennesker. Og derfor er det også, at der er nogle af os, som ikke rigtig klarer at være sammen i en gruppe mennesker, på grund af angst, for eksempel. Den lille gruppe er en mindre gruppe end en megakirke. Altså 3.000 mennesker, 3 mennesker. Og Jesus han sagde jo, at der hvor 2 eller 3 er sammen, der er jeg midt iblandt dem. Så Jesus han havde ikke en idé om, at det blev nødt til at være 3.000 mennesker. Et voldsomt kor. En dag skal vi måske opleve det med himlens univers, hvor vi alle sammen synger i kor. Men lige nu, her i Danmark måske, så er det svært at samle 3.000 mennesker. I hvert fald til en sådan begivenhed. Men du kan være sammen med et andet menneske i et lille fællesskab. Og der vil jeg gerne udfordre dig til at tage op den tanke, som Jesus også fremsatte, der hvor 2 eller 3 er samlet. Hvis du føler, at du har noget, du vil dele med andre mennesker, med din tro. Hvis du føler, at du kan måske samles med 1 familie til, 2 familier til, 1, 2, 3, 4 personer, måske en lille gruppe, hvor du er sammen om at tilbede, om at tale sammen, om at udveksle erfaringer sammen, om at læse Guds ord sammen, at be sammen, så er det der den virkelige gudstjeneste sker. Det er der du får åndelig næring. Det er der du trækker på den energi, som kommer ifra himmelen, og også kommer ifra andre mennesker. Tag et initiativ. Du bør ikke vente på de andre. Ring til nogen og spørg, skal vi mødes for at tilbe Gud sammen? Man behøver ikke at gøre det i kirke, fordi i dag er mennesker i Danmarks kirkebegåelse meget anderledes, end da jeg vokste op som barn. Man kommer i kirken, folkekirken, til jul og påske og store højtider. Men ellers så siger det mange mennesker ikke særlig meget at komme i en kirke. Og man sidder der i en bus, og man lytter til en prædiken, og så går man hjem igen. Nogle gange så har man selvfølgelig noget mere fællesskab. Og mange synes, det er vigtigt, og det er godt. Men det lille fællesskab, det er også utroligt vigtigt at kunne give næring til dig. Fordi det udfordrer dig på en helt anden måde. Og hvis du ikke kan deltage, hvis du sidder derhjemme, og du faktisk ikke kommer ud af døren, for eksempel. Hvis du sidder hjemme og har angst for andre sociale sammenhænge. Hvis du af en eller anden årsag ikke har tid eller føler for at komme i en kirke eller en lille gruppe med mennesker, så kan vi være sammen her omkring skærmen. Jeg ved godt,
at det er lidt anderledes. Men på en eller anden måde, så er der alligevel en form for fællesskab. Fordi når jeg taler til dig nu, så ved jeg, at du sitter bag ved din skærm. Det vil sige, at vi har skærmen til fælles. Og her kan vi dele troen sammen. Og jeg ved, at du i din tanke, i dette øjeblik, også har tanker om tro og liv. Og måske sitter du også med en bøn i dit hjerte. Og det er derfor, at jeg gerne vil bede sammen med dig nu. Og jeg vil gerne, at du også selv beder til Gud. Sender en tanke op til Gud. Hvad der rører sig i dit liv. Hvad der er vigtigt i dit liv. Hvad der er bekymrende i dit liv. Og det kan vi faktisk være sammen om i det vi er her også. Med skærmen imellem os. Skal vi bede sammen. Vår far i himlen, vi vender os til dig. Du ser hver enkelt af os. Du ser, hvad vi har brug for. Du ser vores behov. Du ser, at vi ofte ikke rigtig orker andre mennesker. Ikke orker at gå i kirke. Ikke orker fællesskaber. Du ser, at vi nogle gange har det meget svært med andre mennesker. Og Herre, du må alligevel give os denne samhørighed med himmelen. Fordi du har sagt, at vores tro eller tre er samlet. Der er du midt iblandt dem. Og nu, selvom vi har en skærm imellem os, så er vi flere. Og du er midt iblandt os. Må du velsigne os alle. Må du velsigne os, sådan at din fred kan fylde vårt hjerte i denne weekend, i ugen som kommer. I Jesu navn. Amen. Jeg er ved at være færdig for i aften, og det betyder jo, at vi er nået til ugens opfordring. Og jeg synes selv, at jeg er kommet på en god en. Ja. Temaet er at gøre noget sammen. Og jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er, at du har gjort noget med din kæreste, med din mand eller kone, dine venner eller hvem end det nu kunne være. Men jeg vil gerne opfordre dig til den her uge og invitere en ud at spise, invitere en på en gåtur, spille et spil med nogen. Hvad end det lige er, at du godt kan lide at lave med dem, med dine relationer, så vil jeg opfordre dig til, at i den her uge, så følger du lige op på det, og får lige lavet en aftale med nogen om at gøre noget sammen. Sådan. Mm? Godt glad. Jamen, ja, så er der ikke så meget andet tilbage at sige, at tak fordi du så med. Det er rigtig dejligt, at du gad sidde her sammen med os, så vi kunne have en god aften og en god start på weekenden. Jeg vil minde om, at i morgen kl. 11 på webkirke.dk er der jo en gudstjeneste, og bagefter så har de sådan en lille samtale, hvor de ligesom opsummerer gudstjenesten. Og så går der ikke mere end en uge, og så er vi tilbage igen til endnu en gang aftenkirke. Kan du have det godt, til vi ses igen.